Jeg har valgt at gå på Ølgod, fordi jeg hørte, at det var sådan en god skole, og at der var plads til alle. Fordi at musik, det har altid været sådan noget for mig, og det der med, altså, at man spiller i fællesskab og lærer hinanden. Det sjoveste musik, det er nok at synge, synes jeg. Og at vi alle sammen kan fungere sammen, uden at der skal komme et eller andet koks ind i det. Eller... Ja, folk de er rigtig dygtige til at spille, og de giver hinanden tid til at lære det, så man ikke skal være bange for, at man gør noget forkert, fordi der er ikke nogen, der griner af en. En musikteam her ville nok være, hvis vi skrev 4 sange op. Dem skulle vi lige gå igennem, hvis det var, at vi skulle til en koncert. Se om vi kan det, og hvis vi ikke kan det, så fikser vi fejlene. Vi har tre lærere, som sådan alle sammen kan hjælpe os, så det faktisk ikke bliver så meget venligt til, at vi skal vente på hinanden, fordi at en er over ved bassen, en over ved keyboard, en over ved trommer. Og så kan vi alle sammen gøre det på én gang, og så er vi rigtig hurtigere færdigere, end hvis vi kun havde én. Næste år, der skal jeg være her igen. Der skal være en også elev.